Jeg har aldrig været i tvivl om, hvordan Novo Nordisk arkitektur skal se ud, fordi det skal spejle den virksomhed, vi gerne vil være. Novo Nordisk navn er uløseligt knyttet til Fuglebakkevej, for i februar 1925 begynder Harald og Thorvald at sælge insulin, som de har lavet i Harald og Mines villa Rolighed. I 1932 lejer man så lidt længere hen ad Fuglebakkevej nogle lokaler i en gammel mejeribygning, som man siden overtager fuldstændigt. I 1934 beder man Arne Jacobsen om at begynde at tegne en udvidelse, en bygning i tre etager, og det er så den bygning, som bliver færdig i 36. Arne Jacobsen fortsætter ind til sin død i 71 med at være husarkitekt for Novo, og bygger blandt andet i 1952 en bygning med endnu flere laboratorier og produktionsfaciliteter, og en kantine, hvor til han så tegner den kendte stolen Myren. En bygning i sig selv betyder ikke noget. Altså, du kan komme hen, og så kan du slå hovedet mod muren, og så kan du sige, Hilda og Arne, ikke? Det betyder ikke en bønne, hvis ikke de holdninger, som denne her bygning stod for, hvis ikke de opfattes som levende osv., jamen, så bliver det jo bare sådan et industrielt frilandsmuseum. Jeg synes i virkeligheden, at denne her bygning er et fremragende eksempel. Så ser den udefra, så er den enkel og stram, ærlig og ligefrem. Der er ikke noget med nogle falske ting. Der er ikke noget med noget pjat, som er udsmykning osv. Den sender det signal, at sådan ser vi ud, sådan vil vi gerne være. Det er altså stærkt set at lade sådan en ung arkitekt få de der muligheder. Og jeg tror, det har noget at gøre med en holdning, som vi har arvet. Ikke? Altså det afgørende, det er talentet, det er, hvad du selv vil. Alle vi, der har arbejdet herinde, kan huske sommer, hvor der har været naboklager. Fordi det kunne godt ske, at en gæring brændte på. Eller det kunne også ske, at der slap noget pulver eller noget pudder ud, sådan, så bilerne havde fået et fint snitdæk der i juni og juli. Så vi var klar over hele tiden, der skulle gøres noget for at kunne blive liggende herinde. Vi havde ikke pengene til at flytte, altså. Og derfor gik man så i gang med at lave en større indsats. For her var det i virkeligheden vores kolleger i enzymfabrikken, som sagde til os, I ved hvad venner, vi kan altså ikke være det der svineri bekendt, og vi kan jo faktisk godt begrænse det. Det var der en af vores tillidsfolk, der stillede sig op og sagde. Og så gik vi jo bare i gang, når motivationen var der i hele huset. Jeg må da sige, når jeg kommer her efter ikke at have været her i masser af år, og går ind og finder mit gamle kontor, det er jo lige før, jeg kan se Harald komme luskende hen ad gangen, og se min svigerfar komme drønende med cerut i munden. Der er masser af mennesker, som aldrig har været her, og som ikke aner, at vi har en Arne Jacobsen-logo siddende på facaden. Og det er i virkeligheden også lidt ligegyldigt, hvis bare den holdning, hvormed brødrene skabte det her sted, er det, der stadigvæk trives i virksomheden.